Vi har en anden kampvogn på vores position. Skal vi have en eller to af dem, der kører væk? En der modtager, vi rykker om 30 sekunder. Ja, den der nu. Ja, jeg kører væk med et par stykker. Super. 1-3, hvad er statusskift? Vi rykker ud mod vores første mekaniske. Modtaget. Giv lige en mængde, når jeg når jeres punkt, og så fortsætter I bare skift. 1-3, det er indforstået slut. I dag befinder 1-5 og 1-4 sig i ubevæbnet dansk Humvee. Det vil være... 1-4 har sendt alle, som er gennemsat på kort. Slut. User in your channel timed out. User joined your channel. User entered your channel. B9 is that skill. B9 skill. B9 skift. I må bare tage det stille og roligt, da I er tættest på jeres rute. Du vurderer selv, men forsøg at holde dig parallelt med de andre skift. B9 der modtaget. 1-5, 1-1, fjernemelding. Et stykke BMP, syd-sydøst på basen, skift. Modtaget, er I udbygning eller en aktiv skift? Den ser ikke umiddelbart ud til at være aktiv, men vi kan se den. Den holder lige ved et hus i sydøstlig retning. Skal vi nedkæmpe, eller? Jeg siger, vi må godt at fastholde observation og forsøge at få den lokaliserede på skift. Har I også indsigt på den der BMP-skift? Den tager sidste. Søg til nærmeste gård øst, se kort, markering BMP. Søg frem og undersøg nedkæmpe støvæk. Jeg har kørt en mand væk. Vent på at se om de her AI'er, der er nedkæmpet, men kun såret, de vågner op igen. Og de er lidt på den. Ativere! Jeg skød på den. Okay. 1-5, det er modtaget. Indtil videre har den ikke rørt sig ud af flækken skift. En her, to skift. Der er den sidste mand nede ved Bo. Ja. En ret containertallet til to stykker skift. 1-4 er en anden skift. Det er modtaget. Hvad er der i lige så op til det containerskift? Vi er i følging med gruppe minus på Nordsjøkonevej. Fem er to skift. Fem skift.
Vi har lydfølging med noget, der godt kunne lyde som BMP om, hvor i 3s og 2s område skift. Det er modtaget. Hvilken retning skift? En sydøst. Det er modtaget. Fortsæt med forsigtighed. Jeg tror kun det er en, der har lysskift. 1-1-1-5 skift. 1-1, vi har et stykke BMP i øste retning skift. Har I en dyse med skift? Vi har en dyse med skift. Det er modtaget. Jeg vil godt have I søg frem og nedkæmper skift. En ene forstået, vi har klart godt dyse, vi søger frem. Og ind i er BMP på basen. Skift. Jeg får lige informationer. Vent slut. 1-2, jeg må godt fortsætte skift. Vi har føring med et stykke BMP. Ej, nedkæmpet. Det er på hvidvej. Hvidvej modtaget. 1-5-1, vi har ikke indsigt på BMP'en, den er ret foran os i østlig retning, vi kan ikke se den grønne skoven skift. Motor, søg frem, nedkæmpe. Jeg har ingen idé om, hvor jeg kører hen. Jeg kører bare rundt. 3-1-5 skift. 3-3 skift. Jeg vil godt, at I bliver omkring vejen og stopper for... Du har fyldt den der BMP med 10 mand eller sådan noget. Det er modtaget. Så, du kørte lige op til 1. Fuldtrapper. 1-5, 1-1, et stykke BMP nedkæmpet nord og øst for vores position. Jeg vil godt have, at jeg søger frem, så jeg kan få indsigt på målet. Vent med at gå i målet. Gør du ikke et eller andet klar, hvis der er noget, de har brug for at få et... Gentagelsenært. Jeg tænker, at... Jeg vil godt have, at alle søger frem og få indsigt på målet, så vi kan få lidt mere viden om, hvordan målet er, og hvor eventuelt indgang er skift. At grunden til, at de har fundet dem, det er fordi, at russerne har lavet en midlertidig lejr, som måske er en lille smule syd for. Ja. Og så har de så fulgt dem op til, ja, til basen der. Det kan du, det kan ham der bare sige. Ja, så der ligger... Syd for 500 kilometer. 1-2, 1-1, bemærk, vi er umiddelbart vest for jeres nuværende position, vi cirkulerer sydøst. Vi er på objektet, vi ser forskellige døde oprør. Det er modtaget. 1-2, hængsel højre, skift. Gør for mig, kom herned, russer, så skyder jeg jer. Skyder russer. De skal det ikke gøre, herned. Gentag! Okay, jeg ved ikke, om der er nogen imellem os her ned til mig. Jeg er helt nede i bunden. Kom ned! Pas på ned ad trappen. Rødt hold. Fremad. Ned i gården. Rødtgård, du skal ikke forrest ud med dig. Blot hold. Stille og roligt. Og en nejne. En fælde skift. En nejne skift. Første stilling går på mål. Det går op og så på skift. Det er modtaget i kryds, det er lukket. Hey, vent lige, vent lige. Modtaget, slut. Efter godt at se jer. Alt hernede er ryddet. Jeg er sidste mand. 1-1, vi er nede i grotten. En venlig Bornholmer. Alle nedkæmpet. 5 andre er i luften. Compound clear. Modtaget. Jeg var klar, du var tættere med en grotteskift. Så er det ligesom fucking lækkert for det. Det er modtaget. Den er godt skjult, men den er der. Godt arbejde. Husk lige at komme med nogle flere meldinger, mens I rykker frem. Det var svært at overskue her skift. Modtaget bliver rimelig godt optaget. Vi havde en Bornholmer, der snakkede i det ene øre og to radioer. Ja, skal du komme hen til indgangen og hjælpe Larsen med at dække? Ja. Syd mod... Skal bruge jeres delingsfører. Primære sikringsfører. Modtaget, jeg får ham lige hen til os. Tak.
Jeg sidder i min kontorstol. 1-5, 1-1. Oprørs delingsføreren, han anmoder om dig til grotten skift. Vest og nord. Goddag. Grunden til, at vi er blevet compromised, det er fordi, at russerne havde opsat en midlertidig lejr at falde tilbage på. Så efter de falder tilbage fra nord, så er de gået lige hen over os. Lejren ligger umiddelbart 500 meter bag her, hvor vi er nu. Direkte syd. Direkte syd. Det er forstået. Vi har 1-3 mod... Hurtigt smule ned og... Nej, der er ikke flere overlevende her. Det er kun mig tilbage. Jeg får genindspillet kommunikation med resten af modstandsbevægelsen. I skal bare tage dem dernede. Dem har vi ikke mulighed for at tage nu. Det er forstået. Vi vil gå ned og hævde dine mænd. Tak. Godt arbejde. 1-2, vær klar til at tage imod ved skift. 1-2, vi er klar til at tage imod. Vi har lydføring med køretøj. Skift. Retning skift. Sydøstlig retning. Skift. Det er modtaget. 1-3, skynd jer tilbage. Skift. 1-3, vi har dobbelt tempo. Så du ikke mere, at komme til mig? Jeg har lige ved spottet skift. Det kan jeg godt, det kan. Vi har lige haft et civilt køretøj. Vi kan omengagere lidt ammunition i vores gruppe, men ellers er mere end 50% deres på gul niveau på 15. Kommer du tæt på lejren fra østlig retning? En en opsøg med hurtigsmål. Den kører direkte mod 1-3, 50 meter afstand. Kommer til 1-3-13, 1-3-13, gå. Vi er tæt på køretøjet. Du befinder dig godt nok i hold jer så afstand. Rødt hår, søg frem til 1-5's køretøj igen. Hvor siger du, din bror er hen? Nede for grotten. Rød falder tilbage sammen med grøn. Fik jeg vide, at de blev angrebet. Er han stadig i live? Han er stadig i live, han har alt under kontrol, og vi har også under kontrol dernede. Må jeg se ham? Modtaget. 1-3, 1-1, du har delingsføretøjet på kraftskift. Hvorfor ikke? Kan jeg bede dig om at fortsætte tilbage i en nordlig retning, derfra hvor du kom, og så forlade området, eller så er jeg lidt bange for, at der er nogle skud, der kommer til at ødelægge din fine polo. Kan I sige til min bror, at han kan møde mig i Østermarie? Ja, det skal jeg sige til ham. Okay. Tak skal I have. Kan du have en god dag. Hej, goddag ven. Hej, goddag, goddag. Jeg tror, din bror, han lige har været her. I en blå bil? Ja. Ej, hvor er han? Kommer han herned? Kom to. Nej, jeg sendte ham væk. Jeg frygt for, at vi ser han skudt, fordi vi har små følinger i en vest- og sydvestlig retning. Det er modtaget. Kan du give kraftigt imod ham? Så, men han sagde til mig, at jeg mødte ham i Østermarie, når du er gang hertid. Ja, det er modtaget. Tak for det. Det gør jeg. Det er modtaget. Vi har også fået en markering FOP på kort, så jeg tilpasser ruter et smule. Tak, tak. Det er en modtaget. Oh, jeg no. Jeg har lige på enkelte der lige skal tilbage. Forventet. Hey, vi har en anden gang kampvogn, hvor vores person prøver at lykke et skilt. Jeg tror, du skal hjælpe dem lidt. Er det vildt? Åh, oh, hvor godt. Med fra Frostrup, ser jeg kontakt. Jeg har stillet TMG dernede. Det er imod, at vi kunne komme ind, ja. Og vi kan skyde på den fra den nord. Jeg kunne godt tænke mig, at du lige skød en salve ud igennem skoven. 1-5, 1-1, vi er cirka 300 meter fra objektet skift. Ja. Jeg dør altid, når de gør det der.
de var til. Jeg kunne se dem nu da. Hvad siger du? Tag dem nu. Jeg gør det. Den engagerer nord. Det er modtaget. Det er selve for. Støt, støt. Mere end det? Ej, det er okay. Kæft, den larmer der meget. Det er helt vanvittigt, altså helt blæst. Den larmer sådan helt vildt meget. 1-5-1. Er næsten ondt i ørene, så meget larmer. Vi har ikke visuelt på, altså, hvad vi skyder sådan, efter. Skal vi bokse os frem mod området skift? Luften, ja, opbygge boksning til jer i indsigtsskift. Jeg har virkelig ikke en spilskruet vildt højt op. Ej, det kan da godt være, at den lige kan få lidt igen mod Ike, det dem. Oh my fucking god. 1-2-5 skift. Altså, gildt lettere at sige en modtagende ende af det her. Så de kan se den. Det kan de også nu. Nu er jo de stormangreb på den. Er du her? Ja, ja. 1-3-1-5 skift. Hva? 1-3-11 skift. Max på, når I bevæger længere frem, prøver det også. Har I 1-9 til at skubbe øst. De støtter på mål, og I skal faktisk mange forbi den skift. Ja, god melding. Vi vil være opmærksom på det. Slut. 5 er 2 skift. Støtter. Det er modtaget. Se om vi kan få det, kan blive TMG hos muligskift. 1-9, det er en skift. Det er en anskift. 1-3 kommer til at passere forbi jer, ja, og angriber for dem, for jeres retninger. Så er det til den. Det er modtaget. Vi kan indtil se her fra skift. Det er modtaget. Det er simpelthen godt omrotere. Det er en position, hvor I kan. Det er modtaget. Vi er allerede øst for dem, så og passerer videre for syd for at engagere for dem fra øst. Det er modtaget. Vi fastholder her indtil. De kommer snart ind foran vores ild, cirka 200-300 meter frem. Jo, jo. 1-3, omgå til kurs vest mod skift. 1-3 her, vi omgår til vest. Oh, der er nogen, der er efterladt Casey. Søg nord nu, søg nord til sten, så I ikke kommer i kryds i skift. Nå, det er FK. 1-5-1, grunde lyden bliver ved med, ja, at vi er cirka 100 meter fra objektet til skift. Det er modtaget. Bandekage, bandekage. CMR 2 skift. Thank you.
5-1-1, vi er maksimum 25 meter fra FOB'en, vi støtter ind på den. F5, det er modtaget. User in your channel timed out. User entered your channel. Han er oppe i det der tårn i den østlige hjørne mod mod os, og han er umulig at nedkæmpe, da han har kæmpet af med selvfærdsby. Det er modtaget. Clear, fog clear, skip. Modtaget.